En af de ting, man kan udvide det her trådløse videoovervågningssæt med, udover flere af de udendørskameraer, så har vi også et indendørskamera. Et lille indendørskamera, som enten kan blive monteret op på væggen, og så kigge ned, eller bare kigge hen, ligesom vi har gjort det her. Et lille fikskamera. Alle kameraerne optager i 1,3 megapixel. Det er en høj opløsning, det er det. Jeg vil lige vise her, hvordan vi koder et nyt kamera ind i selve monitoren, og det er samme princip, om det er et indendørskamera eller udendørskamera osv. Det jeg gør, jeg går ind i mit menusystem herinde, under kamera, trykker, så er der en, der hedder pairing heroppe, det vil sige, at jeg skal parre et nyt kamera ind i systemet. Her vælger jeg kamera 2, det er jo nummer 2 kamera i systemet. Sådan der. Nu står den og tæller ned og venter på at få et sammenpegningssignal fra et kamera. Her bagpå, der har jeg en sammenpegningsknap. Den trykker jeg på. Sådan der. Så er det nye kamera kodet ind i, og jeg kan se det nu her med det samme. Så let er det. Nu er begge kameraer kodet ind i mit system og vil optage på bevægelse. Jeg kan fra min telefon gå ind og se gemte optagelser osv. Jeg kan faktisk lige se her, jeg har fået en pushbesked på min telefon. Det er fra, at der var bevægelse på en af kameraerne. Det som jeg så kan gøre fra min telefon, jeg kan lige slide den til siden, tasten en hoved, så vil den åbne appen op automatisk, hvor jeg kan gå ind, og jeg kan se gemte optagelser lige med det samme. Jeg vil også kunne logge ind på mit system lige med det samme, og se optagelser og live derindfra lige med det samme. Så utrolig let at bruge i hele systemet. Et andet spændende produkt, som du kan udvide det trådløse videoovervågningssæt med, er dette trådløse PTZ-kamera. Det skal selvfølgelig have strøm, ligesom de andre. Kameraet det er indendørs, men kan dreje rundt, og det kan du styre både fra din telefon af, men også her fra monitoren af. Det jeg lige vil vise, det er lige sammenkodning igen. Gå ind under kamera, sammenkodning. Nu er det så kamera 3, jeg vil kode ind i systemet. Sådan der. Monitoren står og venter på et nyt testsignal. Jeg trykker på sammenkodningsknappen, der er dernede. Sådan der, så sender den signal til, og kameraet er kodet ind i nu her så. Så kan jeg faktisk fra mit lille joystick herover kan jeg gå ind og dreje kameraet. Således der. På den måde kan jeg styre, og det samme kan jeg gøre fra min telefon af. Det vil sige, forestil dig, at du har det i din stue, så vil du kunne monitorere alt, hvad der sker i din stue, dreje det rundt og se det live på din telefon. Det er godt.